Min baggrund, før jeg begyndte at jobbe med mennesker, det var som ingeniør. Så en god, solid teknisk uddannelse for at lære den fysiske verden at kende. Og det er jeg lykkelig for. Men allerede tidligt i livet begyndte jeg at lure på alt det, jeg ikke forstod. Så helt for stor gut af har jeg været undersøgt alt om pyramide og flyvende tallerkener, som det hed dengang, og healing og andre former for alternativ behandling. Så jeg har været dybt interesseret, ikke alene i det, men også i det spirituelle. Så jeg har søgt efter svar. Og hvis jeg skal give en lille analogi, som ingeniør, når jeg jobber med et stort, kompleks styringssystem, så er jeg nødt til at vide, hvordan det fungerer. For så er jeg i stand til, hvis det kommer en fejl, at vide, hvor årsagen til fejlen den ligger, og få rettet selve årsagen. For som ingeniør kan vi ikke gå hen og arbejde med symptomer. Så det er denne træning, jeg har som ingeniør. Da jeg så senere jobbede som akupunktør og som terapeut, så var det naturligt at tage den samme logik med ind i dette arbejde. For det er i grunden ikke så stor forskel. Det er at forstå systemet, hvordan fungerer det. Dermed ved jeg, når det kommer en fejl, så ved jeg, hvad årsagen er, og kan gå direkte til årsagen. Men også som terapeut, der har jeg brugt årevis på, hvordan fungerer systemet, mennesket i grunden. Og der er jo forskning, og alting det går i alle retninger. Og jeg har vel nok været inde om alle retninger, inklusive, jeg vil næsten sige på egen hånd, en lægeuddannelse for at forstå biologien. Og jeg var stadigvæk fyldt med store spørgsmålstegn. Indtil en dag i 89, der stødte jeg på forskningen fra den tyske Dr. Hammer. Og han havde det, som ingen andre havde, nemlig et fysisk bevis på, at det han jobbede med var sandt. Fordi hver eneste læge i hans forskning kunne bekræftes via en CT-scan. Og der er ingen undtagelse. Og dermed vidste jeg, min logik sagde mig, min intuition sagde mig, her har vi et udgangspunkt. Her ligger en begyndende forståelse af, hvordan dette fantastiske system, the human body, i virkeligheden fungerer. Så det var min udgangspunkt. Sådan som jeg oplever det. Det er ingen terapi, og det er ingen behandling. Men det er denne forståelsesramme, som fortæller mig, hvordan hele systemet er skruet sammen. Det er forståelsen af disse naturlige respons, der kommer i biologien i forbindelse med livets forskellige hændelser. Det er spændende at gå ind og se på hele menneskehedens historie. På alt, hvad der er skabt på denne planet. Og der er det en dyb oplevelse af, at menneskekroppen, the human body, det er kronen på skaberværket. Det er det mest intelligente, der er skabt i denne tredimensionelle verden. Igennem hele evolutionen, der er der sket en tilpasning til miljøet, til omgivelserne, til hændelser, naturkatastrofer osv., som har gjort det optimalt egnet for overlevelse. Og det er rigtigt. Det er ikke overlevelse af den stærkeste, men the survival of the fittest. Så i kroppen er indbygget en intelligens, som overstiger, hvad mit sind er i stand til at fatte. Det er så fantastisk. Forestil dig, et lille kut i fingeren, det bløder, det er et sår. Vi kan lægge til rette for, at såret kan gro. Men hvordan såret faktisk gror, ingen kan svare på det. Ingen læger, ingen videnskabsmand, ingen clairvoyant. Det sker, for kroppen har den mest fantastiske intelligens indbygget. Og hver eneste proces, der sker i kroppen, er hensigtsmæssig. Så sygdom er faktisk en hensigtsmæssig respons
på livets hændelser. Går vi tilbage til naturen. Vi kan gå tilbage til naturfolkene, som endnu lever i et harmonisk samfund. Som for eksempel inuitterne på Grønland, før nordmændene og danskerne kom. Der eksisterede ikke kræft. Vi kan tage utallige andre lignende natursamfund, som ikke er blevet spoleret. Der eksisterer ikke kræft. Der ser vi, dødsårsagen, det kan være sult, det kan være naturkatastrofer, og det kan være infektionssygdomme. Men ikke kræft. Og ikke alle disse livsstilssygdomme, som riger os som en mare. Så de viser mig, hvordan denne intelligens, der er indbygget i kroppen, er så fantastisk, at den kan holde disse grupper, hvor der endnu er harmoni i kulturen. Hvor de endnu tilhører, de har en følelse af at tilhøre flokken, de hører til. De respekterer jorden, de respekterer naturen, de er i harmoni. Når vi ser vores moderne tilværelse, der er sket en fremmedgøring. Så mange mennesker føler sig ensomme. Så mange elsker ikke deres job. Hvor mange jubler hver morgen, de vågner og så siger, jeg skal på job! Og siger, nej, jeg vil ikke hjem nu, det er alt for spændende. Vi møder ikke mange af dem. De fleste går på job, fordi de må. Det vil sige, hvor mange gør det, der får deres hjerte til at synge. Og det er klogt. Og når vi ikke følger vores hjerte, når vi bliver fremmedgjort, når vi ikke føler, at vi er herre over egen skæbne, så går vi ind og laver kluder i den naturlige maskineri. Og det er forklaringen på, at kræften får lov til at udvikle sig, så det kan blive fatalt. For i naturen, der ser vi, at sker den alvorlige hændelse, så på biologisk niveau i samme sekund, der ved vi alle disse hormoner, der bliver udløst. Du ved selv, hvis du pludselig bliver forskrækket, kroppen bliver fyldt med adrenalin. Det sætter dig i gang til, helt uden at tænke på det, en automatisk reaktion for at overleve. For at afværge en fare. Og det sker med alle chok. Hver eneste følelsesmæssige chok udløser store hormonelle ændringer i kroppen. Hvor formålet er at sætte os i stand til at løse konflikten her og nu. I dyreverdenen, når der sker en konflikt, der bliver konflikten overstået forholdsvis rask. Er det to bukker, der er oppe og slås, så afgør de kampen, og så er det afgjort. Men hvis vi mennesker begynder at slås, der er en nabokrangel, den kan stå på i uger, i måneder, i år, et helt liv. Det findes ikke i naturen. Så den måde, vi takler vores problemer på, den måde, vi har fået indbygget trosystemer, og Bruce Lipton er jo fantastisk til at forklare, hvordan vores trosystemer bliver skabt. Det hindrer os i en naturlig reaktion, når der sker noget følelsesmæssigt stærkt. Det er ikke længere accepteret, at jeg som stor gut, jeg gråder ikke, så føler jeg mig lej mig. Så er der noget i mig, det forhindrer mig i at give tårerne frit løb og give mig udtryk for mine følelser. Jeg bliver dem i mig. Det bliver proppet ned her. Og det er det gør, at en ubalance får lov at blive større og større og bliver fatalt til sidst. Så det vi kan få gennem metamedicin, det er denne fantastisk detaljerede forståelsesramme, som fortæller, hvilke reaktioner kommer der i forbindelse med hvilke følelser. Så hver eneste gang jeg møder et menneske, så skal de blot fortælle mig, hvor er det fysiske symptom. Ud fra symptomet, i løbet af få minutter, som oftest, kan vi komme ind i, det er der, det kommer fra. Det var denne hændelse. Og jeg spørger altid, når der er et symptom. Hvornår kom symptomet første gang? Og så går jeg videre. Hvad skete i livet dit umiddelbart før symptomet af en hændelse af den og den art? Og ja. Og så kommer det. Så vi finder altid nøjagtigt disse hændelser, som er starten på det hele.
Og når disse hændelser er kommet, så kan klienten frit vælge, hvad vil jeg have af terapi eller ændringer i mit liv, for at få løst denne konflikt, som er blevet hængende i min krop og mit sind. Ja, hvad er et biologisk chok? Det kan være alt muligt. Det behøver ikke for andre at være stort og dramatisk. Det kan være en enkelt sætning. Og det kan være en voldsom hændelse, trafikuheld, drab, overfald, ran, røveri. Alt det der vil næsten altid udløse et chok. Det, der er karakteristisk for et chok, det er, at det er 4 elementer, der skal være opfyldt, for at biologien reagerer. For det første, det skal komme totalt uventet, som et lynnedslag. Vi er overhovedet ikke forberedt på det. Så skal den følelsesmæssige volumen være stærk. Det skal skabe stærke følelser i os. Så vil det indeholde elementer, som giver en slags følelsesmæssig isolering. Det vil sige, nogle af de følelser, som dukker op, kan vi føle, som de er skamfulde at give udtryk for, det er flove at give udtryk for, det er uetisk at give udtryk for, som for eksempel følelse af, jeg har lyst til at dræbe dig, ikke? Og så videre. Så der ligger nogle følelser, der er så intime, at vi måske næsten ikke engang selv tør føle på dem. Så det er den følelsesmæssige isolering. Og det fjerde, det er helt håbløst at finde en løsning på problemet eller konflikten. Når de 4 elementer er opfyldt, så har vi et biologisk konfliktchok. Som for eksempel, pludselig får du en sms fra kæresten. Jeg slår op, jeg har fundet en ny. Det kan være et biologisk chok. Det kommer komplet uventet. Det indeholder følelser, måske over for kærestens nye kæreste, måske over for kæresten, som kan være drab og helvede og alt muligt andet. Som voksen mennesker, så må jeg bare tage det fint, og så videre. Så noget af det allervigtigste, og der er jeg glad for, at det sker, når der er katastrofer rundt omkring, det er, at folk bliver kaldt sammen. Alle dem, der har været involveret i en stor ulykke eller andre ting. Og så sammen med psykologer får de mulighed for at snakke, indtil de har tømt sig. Dermed kommer de ud af den følelsesmæssige isolering. Og så kommer der ikke noget posttraumatisk syndrom i efterkanten. Eller det kommer ingen biologisk reaktion. Fordi det kommer ud af systemet. Så netop det at komme ud af isoleringen er en af de aller vigtigste ting. Forbryder vi bare en af de 4 regler der, så får vi ikke disse kraftige effekter i etterkant. Og det er der, hvis du forestiller dig vort moderne samfund, det er der kulturen har næsten hypnotisk givet os nogle overbevisninger, nogle sandheder om, hvordan man skal opføre sig. Så er der også det der med håbløshed. Mange, som får en diagnose eller en prognose, som tilsiger, det her må du lære at leve med, det kan du ikke blive frisk af. Det giver en håbløshed, som bliver ved og trækker det hele i langdrag. Så et af de andre vigtige principper, som har været helt grundlæggende i mit arbejde, det har altid været at give folk nyt håb. Det er umuligt at give garanti for noget som helst. Men at virkelig få en klient med en alvorlig sygdom til at kende, ja, selvom det er alvorligt, så er der alligevel et håb. Men jeg kan aldrig give garanti, selvfølgelig ikke. Men det er at tænde håbet. Det er også at starte kroppens egen selvhelbredende kræfter. På samme måde som ved at rense såret og holde det sammen, starter vi også kroppens egen helbredende kræfter, når såret skal gro. Så ved at give håb, så får vi mulighed for at starte disse enorme mange forskellige processer, som gør, at folk kan blive friske. Som jeg sagde før, hvis det sker noget voldsomt, noget uventet,
Du har selv kendt, hvordan adrenalinen den er der. Det vil sige, at hele kroppen bliver sat i rød alarmberedskab. Sirenerne hyler, det er fare på færde. Alle disse hormonelle ændringer, det kalder vi den første fase, krisefasen eller konfliktfasen. Og der er kroppen parat til at kæmpe. Og det er jo hensigtsmæssigt. For det sætter os i stand til at løse konflikten. Uanset hvad det sker. Prøv at forestille dig, at det er en løve, der kommer efter dig. Når du flygter, så har du ikke tid til at tænke på sex. Du har ikke tid til at tænke på mad. Det vil sige, hele blodforsyningen, alt hvad du har af reserver, bliver sat ind til de store muskler, så du kan flygte. Noget af det samme sker, når vi er i en konfliktsituation. I princippet er det nøjagtigt de samme ting, der sker. Vi er i en konstant stresstilstand, altså kamptilstand. Vi kalder det den kolde fase, fordi der er en tendens til, at blodet kan blive trukket lidt væk fra hænder og fødder osv. til de store muskler. Væk fra døjelsesorganet til de store muskler. Væk fra de nære dele til de store muskler. Alt sammen for at sætte os bedre i stand til at finde en løsning. Så det er kroppens bedste forsøg på at give os optimale muligheder for at løse konflikten. Og det er den første fase. Når du så endelig har fundet et træ og kravlet op i træet, og løven ikke kan nå dig, og løven giver ikke længere og finder andre jagtmarker, så kan du puste ud. Så er vi over i den anden fase. Du puster ud. Du bliver træt. Du bliver søvnig. Du bliver sulten. Du bliver varm. Du roer dig. Pulsen falder helt ned. Så er vi over i det, vi kalder den varme fase. Afspændingsfasen. Det er der tilfriskningen den foregår. Og den fase kan vi så igen dele i to. Den allerførste fase, lige efter konflikten er løst. Jeg kalder den sådan lidt for gøj for hvad kalder jeg den for? Ja, okay. Jeg havde nogle udtryk, men dem har jeg lige glemt nu. Men i den første fase, der kommer den kraftige reaktion ovenpå, om vi har været i konflikten en stund. Vi har været i denne voldsomme stressfase en stund. Så kommer den første kraftige reaktion, og den er vældig kraftig. Og det er der, varmen kan blive så stor, så vi får betændelsestilstande, for eksempel. Så alle former for betændelsessygdomme, de kommer i denne fase. Ofte der, det kommer smerter. Det er i den fase, vi kan føle os virkelig syge. Rigtig syge. Og det er i den fase, vi ofte går til læge. Når den fase, den klinger af, og vi kommer over et lille knæk, går vi over i den sidste fase. Og det er den sidste fase, det er den, jeg kalder tissefasen. Og der begynder kroppen at rense sig ud. Og mange oplever, at de må tisse i denne fase. Og så langsomt så kommer vi tilbage, og så bliver alt normalt igen. Så det er disse faser, der er. Når jeg nævnte i hele tilfriskningsfasen, at der er 2, og så skulle vi over en lille knæk. Det der healingen er på toppen. Og det der, nu har kroppen oplevet, okay, jeg har klaret denne situation. Så får vi ganske kortvarigt en proces sat i gang. En proces, som skal virkelig begynde at reparere det sted op i hjernen, hvor følelsescentret er placeret. Og skal reparere det organ, som eventuelt har været i funktion. Så der får vi, eller kan få, eller enkelte får, en knæk, som vi lige skal over. Vi kalder det, som sagt, helbredelsestoppen. Men også lige i denne top, der får vi tilbage de samme følelser, som om vi er i fuldstændig konflikt. Og der er mange, der giver op og siger, at det hele hjælper jo ikke noget, nu er jeg syg igen.
Men hvis man ved, man kan få sådan en kortvarig, vældig kortvarig fase, hvor følelserne, det samme stress, det er som om konflikten er ny. At det måske bare er en time, eller en dag, eller 2 dage, eller 3 dage. Så går vi igennem det, og så kommer tilfriskningen stille og roligt i etterkant. For mig, at hver eneste proces kunne efterdokumenteres synligt på en CT-scan, var en forudsætning for, at jeg kunne gå videre i denne forskning. Og det er kortlagt igennem 10.000 avis af CT-scan. Det er for eksempel en kvinde med en klump i højre bryst. Det er altid nøjagtigt det samme sted på CT-scannen hos samtlige kvinder, at vi kan se denne forandring. Uden undtagelse. Folk med blærebetændelse. Samtlige med blærebetændelse har nøjagtigt det samme sted oppe i hjernen, hvor der er kommet en ændring. Hvordan kan man se denne ændringen? Den er vældig tydelig. Ja, for dem, der virkelig har lært at læse det, er det tydeligt. For vi kan ligesom se, at der er et centrum. Så sker der en ændring i neuronforbindelserne. Så når den er vældig tydelig, har vi ligesom en skydeskive-agtig ting, vi kan se. Der er ændret neuronforbindelser, og de ses vældig tydeligt. Og vi ser i samme øjeblik, i samme sekund, som konflikten sker, der kommer dette synligt i hjernen. Så det sker øjeblikkeligt. Og det er disse ændringer oppe i hjernen, der får et eller andet organ til at reagere. Fordi, som alle mediciner ved, hver eneste organ, hver eneste system er styret fra et bestemt sted i hjernen. Og det er klart, hvis det pågældende sted i hjernen følelsesrelæet reagerer, må der ske et eller andet med organet. Det er logik. Det vi så kan se, lige så snart en konflikt har fundet sin løsning, så begynder der at ske en reparation af det pågældende følelsesrelæ. Vi kan se, hvordan disse ringe bliver mere og mere udflydende. Og der bliver en ødemdannelse, en svag ødemdannelse. Og i denne ødemdannelse, der kommer noget af hjernens eget bindevæv, såkaldte gliaceller. De kommer og reparerer disse forbindelser. Og det er der, hvor denne reparation er på sit højeste, at vi kan få den lille knæk i tilfriskningsfasen. For det sker lige præcis i tilfriskningsfasen, det er, at der kommer en krampetilstand op i den ødemdannelse i hjernen for at presse vandet ud, inden den helbredes fuldstændig. Og så i løbet af månederne og årene, der bliver det mere og mere udflyttende. Men vi kan stadigvæk se rester, ganske svage rester, mere og mere udflydende af alle de gamle konflikter. Men hvad er da en hjernesvulst? Det er sådan et følelsesrelæ, som er under reparation. Det er umuligt at sige, hvad det sker, men jeg kan i hvert fald fortælle dig, at det er en indgribning i den naturlige måde at blive frisk på. Men folk dør jo af hjernesvulster. Det kan det, ja. Fordi denne ødemdannelse, den kan blive voldsom. Men når den bliver voldsom, så er det noget at gøre med det, vi kalder nyrefænomenet. Og det er en følelse af fremmedgjorthed. En følelse af at være forladt. En følelse af ikke at være på rette hylde. En følelse af at være separeret. En følelse af ikke at høre hjemme. Det er en helt vifte af følelser, som jeg bare kan sige, mutters alene-følelsen. Bare det at blive indlagt på et sygehus, er at komme i et helt fremmed miljø, hvor jeg ikke er tryg. Være indlagt på plejehjem. Ikke føle, at jeg har kontrol på min egen skæbne. Denne fremmedgørenhed, denne mutters alene-følelsen, gør, at det der bliver langt større, end det ellers ville være blevet. For om vi ikke havde haft disse følelser, så ville denne svælling, denne ødemdannelse,
Den vil bare give en hovedpine på 1, 2, 3 timer, og så vil den forsvinde igen. Og det vil aldrig nogensinde blive opdaget. Og det er sådan, vi har alle sammen hjernesvulster. De går og kommer. Det er en naturlig proces, fordi vi har alle sammen disse konflikter. Men heldigvis bliver vi ikke scannet. Så i og med, at vi scanner og siger, at det er en hjernesvulst, så er vi inde i processen. Gjelder det samme med brystkræft for eksempel? Altså kuler i brystet, er det også bare ting som kan komme og gå på samme måde? Som jeg tror, derfor har givet udtryk for, hun er vant med, at klumper de går og kommer. Det er normalt hos utrolig mange kvinder. Og vi ved for eksempel, som jeg sagde, CT-scanningen i sig selv gør, at vi ofte griber ind, hvor det kunne være gået vældig flot uden. Vi vil ikke have opdaget det. Det samme med brysterne. Vi ved jo blandt andet omkring mammografi-screeningen. Der ligger nu store internationale undersøgelser, som viser, at denne screening i sig selv har store omkostninger. Hvis jeg kort skal trække hovedresultatet frem af denne viden, som man ved om mammografien nu, så siger man, at for hver en kvinde, som måske får reddet sit liv på grund af mammografien, der er der 20 kvinder, som uden grund og fuldstændig friske bliver fejldiagnostiseret og går igennem eventuelt fjerning af bryst, kemoterapi osv. Så der kan vi sige, selve screeningen og fange noget, som ellers ville være forsvundet af sig selv, det er det gør folk syge. Ellers ville de ikke have opdaget det. Det samme gælder for eksempel prostata. Der bruger man ikke screening, men der bruger man PSA-værdi. Og det spændende er, at i mange år har lægerne vidst, at den ikke er brugbar som kræftmarkør. Og der er sendt en officiel anbefaling ud til samtlige almene læger i Norge og til samtlige urologer, hvor de siger, at den er ikke pålidelig som kræftmarkør, og at den bør ikke bruges hos mænd, som ikke har symptomer på kræft. Fordi det, de har fundet ud af, det er, at det er normalt for en mand at få en langsom voksende prostata. Det er en del af de naturlige processer. Og stort set alle mænd dør med en forstørret prostata, og ikke af en forstørret prostata. Det er en naturlig del af den biologiske proces hos mænd. Og de har sagt til alle almene læger og alle urologerne, at skolemedicinen har ikke en livsforlængende behandling at tilbyde. Men den behandling, de har at tilbyde, det er en behandling, som dybt påvirker mandens liv. Hele livskvaliteten. Fordi de siger, at de fleste bliver impotente, og mange får urinlækage. Hvad betyder det for en mand at blive impotent? Han mister sin identitet. De siger åbent og ærligt, vi har ikke en livsforlængende behandling at tilbyde. Det eneste, vi har at tilbyde, det er noget, det giver alvorlige bivirkninger. Jeg er spændt på, hvornår man tør sige det samme om brystkræft. Der er utrolig mange indfaldsvinkler, og jeg vil nødigt sige, at den ene er bedre end den anden, for det har jeg ikke anelse om, for jeg kender ikke alle behandlingsformer. Men noget, der virkelig er i stand til at få disse følelser forløst. Eller en total accept af situationen, som de er. Så det er virkelig at gå ind i den følelsesmæssige løsning. Nogle gange kan det være en praktisk løsning. Flytte, finde sig en ny kone for eksempel. Men okay, så får man samme konflikt næste gang, men kan man få en højere forståelse af, hvad ligger bagved? Hvad har jeg lært af mine erfaringer? Den oplevelse, den livserfaring, hvad fortæller den mig? Hvordan kan jeg vokse i indsigt?
Hvordan kan jeg bedre forstå også de spirituelle, de højere principper? Hvordan har det været værdifuldt for mig? Hvis vi tager den lærdom ind, så er det min oplevelse, så følger vi evolutionen. For alt levende, mennesker, dyr, insekter, planter. Hver gang der kommer en udfordring, og man klarer denne udfordring og finder løsninger, der vokser man. Der er man med i evolutionen. Så selve evolutionsprincippet, det er at få en kraftig udfordring, finde en løsning til lærdom af den, og kan så vokse endnu videre. Så hvilken behandlingsform det er ret, jeg ved det ikke. For mit vedkommende, så først og fremmest skabe et fuldstændig trygt rum. Et rum, hvor det er muligt at give udtryk for de inderste følelser, som vedkommende aldrig har delt med andre mennesker. Dernæst så har jeg brugt TFT eller EFT, altså tankefeltsterapi, tappeteknik. Tidligere brugte jeg andre teknikker. Der kan bruges NLP, der kan bruges et hav. Der kan bruges healing, der kan bruges Rosen-metoder. Der findes et hav af ting, som vi kan anvende. Men først og fremmest at få løst de følelsesmæssige konflikter. Få dem bearbejdet. Gerne nå til en højere åndelig forståelse af, hvorfor mig og hvorfor nu. Men du, jeg har lyst til å bare avslutte også med å stille deg dette spørsmålet om altså dette prinsippet virker jo så enkelt, så logisk, så innlysende når du forklarer det på den måten. Sånn at det er jo naturlig å spørre hvorfor i all verden har ikke menneskene skjønt dette for lenge siden? Hvorfor har ikke medisinen tatt opp disse prinsippene for lenge siden? Det kan jeg svare dig på. Det har de også. Med stor glæde, der ser jeg, hvad det kommer fra de fremste inden for skolemedicin i forskellige retninger. De siger nøjagtigt det, jeg giver udtryk for, men bruger andre ord. Ord, som er lidt vanskelige at forstå. De taler om, hvordan livserfaringer på godt og ondt påvirker, hvilke sygdomme vi udvikler. Det er jo akkurat det samme. Det eneste, de ikke har med på nuværende tidspunkt, det er så specifikt, hvor vi nu bare har et opslagsværk, og der kan vi gå direkte ind. Men tankegangen er der. Viden og kundskaben er der. Alle de seminarer, der blandt norske læger har været omkring psykosomatisk sygdomsforståelse, fortæller, at forståelsen er på plads. Så det er ikke nyt. Men jeg skønner også, at det er lidt vanskeligt for dem at komme frem på nuværende tidspunkt. Der er så mye prestige bunden i systemerne, som de er nu. Og vi har jo set, at når der kommer ny viden, så går der 10-15 år, inden det begynder at komme ind på universiteterne og blive undervist i. For vi kan vel nok sige, at så lang tid de gamle professorer er på universiteterne, bliver det ikke ændret noget grundlæggende. Så vi må ofte have nye lærerkræfter ind på universiteterne, som uddanner lærerne, inden vi kan komme i gang med det paradigmeskifte, som allerede er på vej. Og jeg ser det i de artikler, i de ting, der bliver offentliggjort. Så jeg er fyldt med optimisme. Helt til slutt, det var jo den tyske legen Gert Hamer som på en måte har vært en slags pådriver for å få denne kunnskapen frem. Ja. Har han vært helt alene om dette? Eller er dette noe som andre også har kommet frem til? Kan du si litt om hvor kommer dette egentlig fra? Altså, det er noget, der tyder på, at andre har været undervejs og har fundet noget lignende. Men ingen har gjort det så specifikt som Dr. Hamer, så vidt jeg er bekendt med. Så på en måde har han været banebrydende. I hvert fald så langt jeg ved. Men det han har gjort tilfredsstiller alle kriterier, jeg ville stille til beskrivelse af et anlæg som ingeniør. Det var derfor, jeg turde gå i materien med det. For mig er det enormt intelligent, enormt hensynsmæssigt, hver eneste biologisk proces, der sker.
For det øjeblik, det sker. Ja, jeg kan tage et eksempel. Om et dyr eller et menneske spiser noget, der sætter sig fast ned i tarmen og blokerer tarmen. Det er farligt for overlevelse. Hvad sker der hos et dyr eller et menneske, hvor noget sætter sig fast i tarmen? Kroppen registrerer det, tager det som et fysisk chok. Og øjeblikkeligt, hvad kan vi gøre for at fjerne det, der sætter fast? Det vil sige, at der dannes øjeblikkeligt nogle ekstra celler nede i tyktarmen. Og det er celler, som har en evne til at opløse og fordøje. Og det vil sige, at fordøjelseskapaciteten bliver forøget kraftigt. Og efter nogle timer, så er den bejnstump blevet så mye fordøjet, at den kan passere videre. Og når det er sket, så er konflikten løst. Okay, og så kommer nogle mikroorganismer, lidt betændelse, og fjerner disse ekstra celler igen. Det er bare det. Vores krop skelner ikke imellem, om det er et ægte bein, der sidder fast, eller det er noget, som er vanskeligt at fordøje. Nu det bliver ved med, jeg kan ikke fordøje det. Jeg ved ikke, om du kender det der. Det er et eller andet, du kan bare ikke fordøje det. Kroppen tror, der sætter en stor klump, en stor bein fast midt i tarmsystemet. Og så begynder den at lave ekstra celler. Men det hjælper ikke noget, fordi du går stadigvæk med dit problem. Du kan ikke fordøje det, du kan ikke fordrage det. Det bliver ved med at nage i dig. Og kroppen laver endnu flere celler, og endnu flere celler, og endnu flere celler. Og så er det kan blive fatalt til sidst. Så hver eneste celleforandring, det er for at hjælpe kroppen. Kun for at hjælpe kroppen. Og det er altid enten en celleforandring, eller det er en ændring i funktionen. Så for eksempel en klump i bugspytkirtlen. I første omgang så øger den bugspytkirtlen evne til at producere bugspyt. Altså den hjælper med at fordøje et eller andet helt specifikt problem. Om man løser disse konflikter, så vil der komme betændelse i bugspytkirtlen, og så helbredelse. Det sker ofte for os. Som sagt, jeg siger, det sker næsten dagligt, at det kommer celleforandring. En celletilvækst eller et cellesvind, som i anden omgang så reparerer sig selv. Så det er den måde, kroppen hele tiden regulerer sin kapacitet på lige præcis det evne, hvor det er behov for det i en given situation. Så selv en ganske almindelig forkølelse, det er også celleforandring. Det er nøjagtigt samme princip, som jeg beskrev nede i tarmen. Der er ingen forskel. Og så tænk sig, kroppen ved nøjagtigt, hvad det skal til for at øge evnen og løse en konflikt. Det er bare os, der er så dumme, at vi stiller os hindrende i vejen for, at kroppens intelligens kan få lov at forløbe. Ja, der er mye diskussion om kosthold og kostholdsretninger. Og selvom jeg før i tiden var en af kostholdseksperterne i Danmark og var udråbt som sådan, så har jeg korrigeret og ændret mine synspunkter utallige gange. Så jeg kan bare sige, jeg aner ikke. Vi kan tage inuitterne på Grønland. 95% af det, de spiser, det er spæk. Vi kan tage andre systemer, som menneskegrupper, som næsten kun lever på frugt. Perfekt helse. Så hvad er perfekt? Jeg tror ikke, det er muligt at stille op nogle generelle regler. En ting ved jeg. Jeg har aldrig oplevet, at et kosthold i sig selv kan frembringe kræft. Men jeg har oplevet, at det, der er sket med vores matproduktion i de sidste 10-15 år, er ved at få et globalt udsving, og er sandsynligvis den kraftigste medvirkende årsag til det, som vi kalder det metaboliske syndrom. Altså overvægt, for højt blodtryk, såkaldt for højt kolesterol, hjerte-kar-sygdomme og ikke mindst diabetes type 2. Og når jeg har været langt nede i studierne af alt, hvad der findes af viden omkring det metaboliske syndrom, og skal jeg trække bare én synder frem, så er det overforbrug af
fruktose. Fruktose har denne specielle egenskab i forhold til andre former for sukker, at det kan kun brydes ned i leveren. Og i denne nedbrydningsproces dannes de samme produkter, affaldsprodukter, som når alkohol brydes ned. Og denne syredannelse og alle de effekter, det har på sådan noget som insulintolerance og alt muligt andet, er hos rigtig mange mennesker starten på det metaboliske syndrom. Og dermed diabetes type 2, kolesterol, overvægt af kolesterol, forhøjet blodtryk, hjertekarsygdomme. Så hele denne problematik, som er globalt den største helseudfordring, som vi har, ikke mindst i USA, skal vi trække én synder frem, så er det som sagt overforbrug af fruktose. Og så er det alt for lidt indtag af mættet fedtstof, for eksempel, som en af de mest vidunderlige næringsmidler, der findes. Gerne animalsk mættet fedtstof. Og alt det der går jo midt imod de såkaldte kostholdseksperter. Så herindover, sådan som jeg oplever det, så de officielle kostholdsråd, det bliver givet, som vi bliver bedt om at følge, er en medvirkende årsag til det metaboliske syndrom. Og at ved at trække det længere ned imod lavkarbo-anbefalingerne, uden at gå helt ned, for nogle gange går det helt ned til den anden side, og så spise det er godt. Det jeg koser mig med. Det er det, får hjertet til at synge. Så spiser jeg noget, jeg virkelig har det godt med. Og som her på gården, vi producerer selvfølgelig økologisk, for der er nogle tilsætningsstoffer, jeg helst ikke vil have. Så kan jeg spise hvad som helst. Og så kan jeg har en vægt på 61 kilo, 62 kilo, og det har jeg haft siden jeg var 17 år. Den går hverken op eller ned, uanset hvad jeg gør. Jeg har aldrig været syg. Jeg har en krop, der fungerer som da jeg var 25. Og jeg har aldrig fulgt kostholdsråd. Jeg spiser nøjagtigt det, jeg vil. Jeg har aldrig spist margarine, kun mejerismør. Jeg skal aldrig fedtbræmmerne af mit kød. Jeg elsker det. Det er der smagen sætter. Det er det, kroppen har brug for. Jeg spiser vældig lidt frugt. Det kan mit system ikke klare. Og ja, normalt med grøntsager. Jeg røyker. Jeg drikker vin. Og jeg har aldrig haft det så godt. Så hvad skal jeg sige? I don't know. Bent, all moderne forskning de sidste 20-30 år viser at røyking er en stor årsak til kreft. Det du sier er at kreft har andre årsaker. Hvordan kan du forklare dette? Ja. Jeg vil aldrig påstå, at røyk ikke er en belastning for kroppen. Og det ved jeg, at den er. Men jeg elsker min pibe, og det gør jeg stadigvæk. Og foreløbig har jeg brugt den 5-10 år. Jeg ved, at det er en belastning for kroppen, den med giftstofferne igen. Jeg tager ikke op så mye oxygen osv. Det der med lungerne at gøre, det er altid en bevidst eller en ubevidst dødsangst. Enten for mig selv, eller for en af mine nærmeste. Det er det, de udløser selve disse celleforandringer, som fører til lungekræft. Det er ikke røyken i sig selv. Røyken kan måske være medvirkende til at nedsætte vores evne til selvregulering. Det ser jeg bestemt ikke væk fra, og det vil jeg tro. Men som selve årsagen til kræft, har jeg aldrig nogensinde fundet det. Og det er måske også en af forklaringerne på, at der er utrolig mange med lungekræft, der aldrig har røyket. Som ikke engang har været passive røykere, og alligevel får de lungekræft. På samme måde som der er mange, som har været storrøykere hele livet, som lever til de er 95. Yes. Og løper op trapper. Ja. Vet du hva? Jeg tror aldri jeg har opplevd å bli så lettet over å snakke med noen noensinne som jeg har blitt med å snakke med deg. Velbekomme. Nå kan du bare gå hjem og spise hva du vil, Terje.